Fuck, lige fundet det. Stop nu. De fucking virker. Fuck, hvor godt. Det er totalt mirakel, så... Skal du tage en pakke med? Ja. Det er 4 timer styrt, det der. Okay. Jeg er sgu sikker. Jeg er glad, at det er pisse lørdag. Ja, det er pisse noget, hvad hedder det? Man skal have recept på det her. Viagra. Fuck, hvor godt. Du ved, hvad den op skal se. Magnus. Ja. Magnus. Jeg ved det. Jeg skal lige finde typen. Kom nu, mand. Vi skal videre. Du skal ikke tage den. Du skal ikke tage den. Du er mega styrt af det. Det er jo det, der er med. Jeg skal ikke tage med, Magnus. Magnus, du skal finde posen med tyggegummi. Vatkugler. Hvad fanden skal vi bruge det til? Prøv nu af med dit tyggegummi. Astma, det må være til dig, Emil. Allergi, rygestop. Skal lige have nogle lakridshalster på? Fuck, mand. Fuck, hvor frækt. Det er sådan til... Nej, det vil jeg ikke snakke nærmere om. Fuck, må det være klart at lægge der som pige. Emil, du skal undersøge Magnus med sådan et apparat. Jeg skal undersøge Magnus i dag. Jeg vil ikke helt sige, hvordan det vil foregå, fordi... Skynd dig på de handsker på, vi skal snart hjem. Ja. Det er netop på bedre, Emil. Fordi det kunne være, at jeg kom til at ramme stille. Ja, det kan være, han rammer de råhul i stedet. Det ville være pinligt for dig, så vil du kaste mere. Prøv nu at tænke, hvis Magnus han fik orgasme midt under den her operation. Men det er meget... Fik du bare kussen. Vi hører på, man kan kaffe last. Det er et instrument. Emil, fortæl os, hvad man bruger den til. Man stikker det simpelthen... Prøv at se her. Med Magnus. Prøv at se. Magnus, spred lige benene lidt. Tak. Spred benene lidt. Sådan der, ja. Jeg tager det simpelthen sådan her. Jeg stikker den ind her. Og så er det ellers bare spredningsmetode. Og hvad så? Hvad skal den bruges til? Skal du kigge ind, eller hvad? Så skal jeg lige tjekke den her. Hvad er det? Jeg har sådan en anden... Du skal lægge stille, fordi ellers så... Hvor har du stukket den op henne? Jamen, jeg skal faktisk vise dig. Magnus, flyt den her nu. Nu skal jeg vise dig det.